Sankt Jakobs Kirkes gamle altertavle skal udstilles i USA og vil blive erstattet af en ny altertavle. Jeg havde et møde med formanden for Carlsbergfondet, som fortalte mig, at der var et maleri, der skulle udlånes fra en kirke i København til en udstilling i USA, om jeg måske kunne være interesseret i at lave et billede, som skulle hænge i rammen, indtil det kom tilbage om et år og halvanden. Jeg betragter mig selv som kulturkristen. Jeg har problemer med den moderne form for kirkeudsmykning, kan jeg sige. Ikke? En af de ting, som jeg var meget åben om, da vi startede ud, at det var, at jeg vil helst ikke røre ved den klassiske ikonografi. Den er ikke... Altså, hvis vi skulle prøve noget, så skulle det gå en anden vej rundt. Og det er jo så, som min egen erfaring, at det er bedst at spille rent ud fra begyndelsen, så slipper man for alt muligt hen ad vejen. Ikke? Kunstneren skulle have fuldstændig frie rammer. Vi ønskede ikke at gå ind i en traditionel programmatisk proces, hvor vi sådan udvalgte et billedunivers eller et fortælleunivers. Nej, vi ønskede snarere at invitere sådan vores egen samtid, en stemme fra vores egen virkelighed, med ind i den kirkelige kontekst. Jeg har lavet en kirke i Hamburg, men det er noget andet. Fordi det er en sømandskirke, og i et rimelig white cube space-like. Altså det er mere en... Det har ikke de kirkelige overtoner. Altså det er et religiøst rum, men det er en firkant. Og det bliver brugt til ceremonier og det hele, men det er bare en firkant. Og det kunne lige så godt have været noget andet, et cafeteria, men det har bare den. Altså sådan ser det ud, ikke? Altså det her, det er jo et rigtigt, i citationstegn, ikke? Kirkerum. Altså det har jo, altså hele den klassiske opbygning, selvom det er en rige, altså nyere bygning, så er det en, eller nyere, den er 1.500 år gammel eller sådan noget, ikke? Men så har den grundstrukturen og snakker altså virkelig et kultursprog, ikke? Det er det første gang. Altså kunst er jo en anden, altså kunst er jo kunst er jo i sig selv en kontemplativ størrelse, ikke? Det er jo noget eftertænksomt noget. Men det var Bob Dylan, der sagde det, religion is not for everybody, og sådan er det også med kunst. Altså, hvis man vil fordybe sig, så kan man fordybe sig, ikke? Altså, det er jo altid. Og det jeg gør nu, det er jo, jeg trækker det rum ind i kirkens rum. Jeg trækker kunstrummet ind i kirkerummet, og så må man se, hvad der sker med det clash, ikke? Altså det begynder med, at man laver en masse skitser, ikke? Ikke skitser, du laver en masse små malerier, som kører sådan lidt rundt, og som egentlig kan bruges i flere forskellige sammenhænge, ikke? Indtil man siger, her var noget. Der er noget, som på en eller anden måde kan altså der er nogle strukturer, som kan føres videre, og som kan bruges i den her sammenhæng. Og så var altså den sådan helt praktiske, det er jo så kommer nogle mennesker spændende op for mig, og der kommer noget læret, og jeg har en listende korrespondance med Rasmus, som skriver om hvordan det går. Og næste gang om hvordan, når vi ikke snart skal mødes, og jeg er meget nysgerrig, og så tager jeg et billede på et tidspunkt med min telefon, og sender til ham, så han kan se, at der er noget i gang, så det er jo ikke bare noget... Men jeg er sådan lidt... Altså når man kommer ind i en proces, så det kan godt være sindssygt besværligt at få folks meninger. Altså så skal jeg også slås med det. Altså der er nok i processen, ikke? Så jeg sender bare til ham, og så snakker vi om aftenen i telefonen, og ja, men det er fint. Næste morgen, så ligger der en kæmpe mail. Så skriver jeg bare tilbage til Rasmus. Og så går der, hvad går der, en 14-dages tid, eller sådan noget. Så der er billedet så langt henne, at jeg har taget fotos og fået det implementeret i rammen. Det er jo en del af opgaven. Og det er jo en selvvalgt del af opgaven, kan man sige, fordi vi har beholdt
det der enorme rammeværk, som var omkring Carl Bloch-billedet. Ikke? Og der er jeg så på Photoshop fået implementeret billedet i det der rammeværk, og jeg tænkte, okay, det her, nu begynder det. Altså nu kan vi godt begynde at snakke om ting og sådan noget. Ikke? Og så sender jeg så til Rasmus, og så kommer han ud og kigger, og så... Altså i den periode op til nu, så er der sket nogle ændringer, men altså, der var billedet ligesom banket fast. Ikke? Altså nu er billedet jo bygget op på en måde, så det er jo lagt rigtig meget ud til beskueren. Altså det er jo beskuerens øjenvandring. Det vil sige, du er selv med til som beskuer at skabe billedet. Ikke? Og det er det er jo det, jeg håber, folk får ud af det. Bevidstheden om. Og den kan jo være bevidst eller underbevidst, at man er ført, og man fører sig selv rundt. Ikke? Altså vi lever i en samtid, hvor meget få mennesker tror på sådan den store dogmatiske kristendom. Inden for teologien og kirken selv, der har vi forladt en klassisk dogmatik, hvor det hele bare kan forklares ved hjælp af et par læresætninger. Så vi står i en situation, hvor vi erkender, at hvert menneske må tage stilling til den tradition, som vi har med os i bagagen. Vi har jo alle sammen en tradition med os i bagagen, og vi anerkender det arbejde, et hvert menneske må gøre. Det er en del af kristendommens udfordring, og det er sådan helt nøglen til en evangelisk-luthersk kristendom. Det er at sige, at tanken er sat fri, troen er sat fri. Det er først i troens frihed, at vi i virkeligheden opnår et religiøst forhold, et forhold til vores Gud. I den forstand er Gud personlig, fordi at han er forskellig fra et hvilket som helst menneske, der møder ham. Og det her billede er jo præcis af samme, synes jeg, skuffe, fordi det netop kalder på et hvert menneskes egen måde at forstå det på. Det er ikke fastlagt på forhånd. Det har ikke sin egen dogmatik. Det har en fragmenterethed, der gør, at du kan være i det. Men det er jo heller ikke abskønt. Det er heller ikke sådan, at man bakker baglæns og ikke kan være sammen med billedet. Samtidig er der også en helhed, noget skønt, noget samlende, der inviterer dig indenfor i de mange boliger. Altså udover forfængeligheden, så betyder det, så synes jeg, det er fantastisk spændende at få lov til at gå ind og se, hvor det er. Altså også at klargøre nogle ting for sig selv omkring det her. Og det er jo mit, jeg ved ikke, om der er nogen får noget ud af, men at hvis man skal beskæftige sig med den afdeling, det er jo grundvilkår, vi snakker om. Ikke? Altså det er jo eksistens i den ene eller anden form. Og langt hen ad vejen kan jeg jo godt forholde mig til det hele. Det eneste problem, jeg har, det er egentlig det billede, altså det er opstandelsen. Ikke? Den har jeg lidt problem med. Og det er, altså det er jo der, hvor Bob Dylan kommer ind. Ikke? Og det er fint. Altså, jeg har det glimrende med, at jeg også har et problem med det. Men jeg vil alt det andet er jo ligesom fundamentet for vores måde at tænke på. Og hvordan er det, vi kan på en eller anden måde vedligeholde det? Og det er Lampedusa, der siger det i Leoparden, at man bliver nødt til at ødelægge alting, for at få ting får lov til at blive det samme. Ikke? Så på en eller anden måde skal du gøre noget anderledes. Men det er jo egentlig for at bevare vores tro på hinanden og vores civilisation og alt muligt andet. Ikke? Altså det er jo, altså de tanker, det er jo det, der ligger i at skulle lave ting til et specifikt, altså netop til en kirke. Ikke? Og det er jo fantastisk at få lov til. Ikke?